Jeg er på vej ned i skoven med Magnifique. Og det er jo sådan, at vi har mange piger i løb lige i øjeblikket, så der bliver gået en hel del eneture i øjeblikket. Men den her video, den skal faktisk ikke handle så meget om hund som sådan. Ja, den skal egentlig handle lidt om kvinder og hormoner, fordi vi taler jo hele tiden om hundenes hormoner, og hvordan vi kan forandre det og lave tingene lidt anderledes. Eller træne det. Men nu er jeg jo selv kommet i den alder, at jeg er i overgangsalderen. Og det kan jo være lidt forskelligt, hvornår vi kommer i den. Men jeg er i hvert fald ikke i tvivl om, at jeg har været i den i lidt længere tid. Og spørger Henrik, så vil han sige, at jeg har været i den i rigtig lang tid. Og den her video, den er faktisk... Nu går jeg bare, gider ikke at gå baglæns og filme ham hele tiden, men jeg snakker egentlig bare, så kan I jo se naturen her. Men den handler egentlig om, at når vi kvinder, vi kommer i overgangsalderen og bliver ældre, hvad skal man sige, fra sidst i 40'erne og så helt op til 60'erne, der forandrer vi os rigtig meget. Og det, jeg har set, der er et mønster i de hunde, vi får i træning. Især når de er oppe i alderen. Nogle af dem har så overstået overgangsalderen, men det er, at man forandrer sig, og man begynder måske at være lidt mere sådan bange for, at der skal ske ting. Altså man er så lidt mere angst for at passe nu på, og det kan ske, og man har ikke så meget den her gå på mod. Man er mere bange for, at nogen kommer til skade, eller det kan jeg ikke finde ud af. Det har jo altid virket før, hvorfor virker det så lige pludselig ikke nu? Og jeg kan se det for mig selv, fordi at jeg rider jo, og da jeg var yngre, der kunne jeg jo bare sætte mig op på hesten, og så bare give den gas, og bare ride derudad uden sadel på, og så holdt jeg bare fast i manen, og så gik det jo rigtig godt. Det kunne jeg jo aldrig finde på i dag. Jeg tænker jo mere over tingene, hvad der kan ske. Man kan falde af og blive lam, og jeg ved ikke hvad. Og det ser jeg, at der er rigtig mange, der også har det sådan med hunden, at de bliver lidt mere, når vi kommer op i alderen, vi bliver sådan lidt mere pyldrede med vores hunde. Altså, vores æggestokker måske holde op med at du, men de begynder så på noget andet. Det er, at man bliver sådan mere sådan, men det går nok, og det er ikke så slemt, at den gør. Den gør dit, og den gør dat, og det skal nok gå over, og lige pludselig, så har man ikke sat nogen grænser for hunden. Og så begynder det bare at eskalere helt vildt, og så går det den forkerte vej. Og det, jeg sådan har oplevet her de sidste mange år, det er, at de kvinder, der er oppe i alderen, de har svære ved at tit og ofte at håndtere hunden, fordi at de er bange for, at der skal ske noget. Og de har heller ikke sat grænsen rigtigt. Fordi der er jo også en dag i morgen, og de har måske været rigtig gode til at sætte grænser. Da børnene var små, der skulle man sætte nogle grænser, og man havde en hel masse, man skulle nå, og man skulle på arbejde, og alt skulle være struktureret. Og så bliver det så mindre struktureret, og så bliver den her hund bare lige pludselig det, vi kalder vores sidste barn, baby. Og så er det begynder at gå galt, fordi at vi putter nogle menneskelige ting i vores hund, som den overhovedet ikke kan administrere. Og når det sker, så er det tit og ofte, at hundene de ender her. Og vi skal ligesom prøve at vende det billede af, at det ikke er en baby, men det er en hund, som der skal trænes, og vi skal sætte grænser. Fordi ellers så begynder den her hund måske at blive en farlig hund. Og så bliver den ikke det, man egentlig gerne vil have, at man kunne gå på stranden og skoven med den og bare nyde den. Og jeg hører også tit det her, jamen vi har haft simpelthen så mange, nu tager vi bare cheferhunden, hele vores liv, og den her, den er bare helt anderledes, den her chef, og den er slet ikke som nogle af alle de andre, vi har haft. Den anden, den kunne bare det hele, og den blev gammel, og så får man en valp, og så er man oppe i årene, og så glemmer man egentlig fuldstændig, hvordan det er at have en valp.
og der skal en del træning til. Man har simpelthen hvilet, som jeg siger, man har hvilet på laurbærrene, og man glemmer helt, at nu skal man til at arbejde for det, for at få det, man egentlig gerne vil have. Og måske er man ikke lige helt der, fordi man er ikke fysisk stærk, og hundene, de kan mærke, hvor du er. Livet er jo en proces, og vi ældes, og vi bliver anderledes med alderen. Det er i hvert fald helt sikkert. Og det oplever jeg faktisk tit, at det er især den aldersgruppe, der har rigtig svært ved det. Og der skal man altså prøve at arbejde lidt med sig selv, for at komme ud over nogle af de grænser, og når man er bange, der var nok noget lige der, han kunne rulle sig i, at når man går og er bange for nogle ting, og er lidt nervøs for noget, og men ikke tør at træde ud over den grænse, det bliver man nødt til at gøre nogle gange, og sige sig selv, jamen jeg kan godt. Fordi så finder man ud af, at man kan faktisk mere, og man ikke begrænser sig selv for meget. Fordi gør du det, jamen så bliver hunden også derefter. Og til sidst, så kan den simpelthen ikke finde ud af at man kan ikke finde ud af at gå tur med den, fordi den trækker, og man kan ikke bære det ene eller andet sted, og der kommer et menneske, og så går jeg den anden vej. Jeg ved også godt, at der er rigtig mange af de helt, altså alle, altså man også kan have det i den aldersgruppe, når man er yngre med alle de her issues eller udfordringer. Det ved jeg godt. Men den bliver bare værre med alderen. Og det kan hunden mærke. Og der er man altså nødt til nogle gange at sige til sig selv, hvilken race skal jeg vælge, når jeg er oppe i alderen. Men jeg vil også sige, at vi ældes også forskelligt. Der er jo nogen, der er oppe i alderen, som ikke har de samme udfordringer som andre i den alder. Men jeg kan bare se, at der er et mønster. Og det er jo helt naturligt. Og der vil jeg egentlig bare sige med den her video, at når du er oppe i alderen, og du anskaffer dig en valp eller overtager en hund, at så skal den også trænes, og der skal gøres noget ved den fuldstændig, som du måske har gjort med alle de andre hunde for mange år siden. Du skal huske, at det kommer ikke af sig selv. Du er nødt til at træne. Og så skal man prøve at lade være med at hele tiden være bange og have den her kontrolfreak. Den har jeg rigtig meget. Jeg spørger Henrik mange gange, har du husket at lukke stallen? Luk til stallen. Har du husket dit? Har du gjort sådan med hegnet? Har du puttet stød på? Har du dit? Har du dat? Og det er blevet meget værre med alderen, at jeg sådan hele tiden skal, fordi at der skal ikke ske noget. Og det arbejder jeg selv rigtig meget med. Og jeg føler selv, at jeg er blevet bedre. Men jeg har været igennem den her, hvor jeg har set alle mulige ting, der kunne ske. Og det har jeg ikke så meget i med hund, men jeg med hesten, der har jeg haft sådan, hvis den var for bukket for meget og sådan noget, så var det sådan noget med at ringe til Henrik og sagde, hvor er du henne? Kan du ikke lige komme ud på ridebanen? Kan du ikke lige ride? Kan du ikke lige tage de her bukspring? Fordi det kan jeg simpelthen ikke. Og det fandt hesten jo hurtigt ud af, når jeg skal bare lige gøre sådan her, så bliver Bettina bange, så kommer Henrik, og så er det overstået. Og det blev jo nærmest et billede. Så jeg måtte sige til mig selv, nej, det her det går ikke, jeg må selv tage den. Og så tog jeg den en gang og sagde, nej, det går simpelthen ikke. Mig kan du ikke smide af, jeg bliver sgu siddende. Og så holdt jeg bare fast i hornet, og så sagde jeg bare, kan du så stoppe det? Og så var der ikke noget siden. Så på den måde, der kom jeg videre med hensyn til hesten. Så tænk lidt over det. Tænk lidt over det med, at du måske er kommet op i en alder, og skal du lige have en god bid. Og du er måske lidt for pyldret, og lidt for meget af de æggestokke, der er gået i stå. At du er for meget. Du kan lige søge dem. Fordi hunden bliver jo det, du træner den til. Og går du og er bange, og ikke tør at møde nogen andre hunde, og ikke tør dit, og ikke tør dat, og ikke gør noget ved det,
så bliver det bare meget værre. Så, og det her, det var ikke for at løfte en pegefinger, det var egentlig bare sådan en tanke, noget jeg går og tænker på, og ser rigtig meget, når vi får kunder ind, og hvor vi prøver at vende billedet for mennesket, at de skal egentlig se det på en anden måde. Og det gør vi faktisk allerede inden, at man kommer med sin hund. At der prøver vi at vende rundt med tankegangen og sige, ved du hvad, den hund, du har fået der, den lignede alle de andre hunde. Du gjorde bare noget ved det, og var meget mere på, at tingene skulle fungere, fordi du havde børn, arbejde, og tingene skulle hænge sammen. Og nu har du, nu er børnene fløjet for reden, og nu er du derhjemme, og så har du bare ikke sat de samme grænser, og egentlig gjort de ting, du skulle med hunden. Og så er det begynder at blive rigtig svært. Så jeg håber, at den her video, den kan give lidt til, til kvinderne derude, som er kommet derop i den alder, og som har den her passen på, og er lidt for pylret, og ser lidt sin hund lidt for meget som en baby, som den jo ikke er. Jeg håber, at den kan hjælpe, og jeg håber, at der kommer, jeg kunne godt tænke mig, at der kom nogle kommentarer, især for dem, der er op i den alder, som egentlig godt kan mærke, at de har haft de her udfordringer. Og så er der også dem, som jeg sagde før, der er op i den alder, der ikke har de udfordringer. Det, vi er jo forskellige, men jeg kan se, at størstedelen af os kvinder, vi ændrer os altså rigtig meget. Og det er ikke altid, det er godt for dyrene. Så der skal vi arbejde rigtig meget med os selv. Og man kan sagtens få det til at fungere. Man skal bare huske, at det er noget, man skal arbejde på. Og man ikke skal bare hvile på laurbærrene, og tingene kommer af sig selv. Så kan I have det godt derude. Og jeg håber, at videoen den hjælper lidt med den tankegang, som jeg har her. Så hej hej derude.